Hej og velkommen til mit foredrag om, hvordan du optræder så cool som muligt til en jobsamtale, i stedet for at have så meget i hjertebanken, at du slet ikke kan overskue situationen, og du bagefter kommer ud med en følelse af, at her fik du bare slet ikke ydet dit bedste, eller præsenteret dig selv med alt det, du virkelig kan og er. Hvordan kan det være, at vi bliver så nervøse til en jobsamtale? Vidste du, at ca. 60% af os er rigtig dårlige til at håndtere nervøsitet til en jobsamtale? Det er altså noget, der er helt normalt for rigtig mange mennesker, og der er en rigtig god forklaring på, hvorfor vi bliver nervøse. Og det vil jeg gerne fortælle om i det her foredrag. Det tager cirka en halv time, og jeg kommer med 3 tips til, hvordan du kan håndtere din nervøsitet og forberede dig, sådan så du undgår at være så nervøs til jobsamtalen, at du slet ikke har en god fornemmelse bagefter. Så hvorfor er vi så nervøse, når vi går til jobsamtale? Hvad er det, der er på spil for os? Lige et øjeblik. Når du er til jobsamtale, er du på udebane. Og det er måske sådan set med fornuftens stemme ikke særlig farligt. Men for rigtig mange af os føles det alligevel, som om der er vildt meget på spil, når vi skal til en samtale. Man tænker måske, men det er jo bare nogle helt almindelige mennesker, jeg skal ud og tale med et andet sted, end jeg plejer at være. Og det er der jo ikke noget farligt i. Nej, det er der ikke sådan set udefra, men fordi der er så mange andre ting i spil på det psykologiske plan, så kan det føles som om, at der er meget mere på spil, end fornuftens stemme sådan lige kan være med til at være enig i. Det kan faktisk føles som om, at man skal ind til løverne. Som om de her 4 løver, som er 2 hunløver og 2 hanløver, måske har lyst til at æde en til frokost. Sådan kan det føles, hvis man skal ind til en jobsamtale. Og det kan det, fordi at der er så meget uvished i spil, når man skal ind og snakke med nogen, man ikke kender. Man ved ikke, om de optræder humant og menneskeligt, eller om de sætter en i nogle helt uventede situationer og stiller nogle spørgsmål, som man bare slet ikke kan svare på, og bagefter føler, hold kæft, hvor kom jeg til at se dum ud eller lyde dum. Og det kan man sige, det er en af de første og primære årsager til, at vi bliver nervøse. Det er simpelthen den der frygt for uvidsheden, og hvad kan de finde på at spørge om, også selvom at jeg er vel forberedt. Og så er der en mekanisme, som jeg kalder nervøsitet forbundet med den sociale reptilhjerne. Det handler også om, at når vi er ude at søge job, så er vi også ude for at søge en mage på det arbejdsmæssige plan. Vi vil gerne finde en flok, hvor vi kan høre til. Et arbejde er jo et sted, hvor vi tilbringer rigtig mange timer hver dag. For de fleste er 7 timer eller mere. Så det er sådan en slags familie nummer 2. Og derfor er sidestillet med en flok, altså en stamme, hvor vi hører til. Og fordi det er så vigtigt for os, fordi vi stadig er flokdyr, på trods af at vi er moderne digitale mennesker, så er der blandt andet det på spil. Og det i sig selv, tanken om, hvad nu hvis jeg ikke bliver lukket ind i varmen, men får afslag, og så igen er uden for det gode selskab, fordi jeg ikke har et job, eller fordi jeg ikke lige kom ind her i den her flok, hvor jeg rigtig gerne vil være med til at skabe noget, og have det rart og hyggeligt, og føle, at jeg er i sikkerhed igen. Så er der meget på spil, og det reagerer vores instinktive system på, eller sagt med andre ord, vores primitive hjerne. Og så er der også det aspekt, der handler om, at når vi har set et job, som vi rigtig godt kunne tænke os, og derfor søger, så har vi sådan lidt mere at forelske os i jobbet, og den mulighed, jobbet byder på, både fagligt og menneskeligt og socialt. Og
det hænger lidt sammen med det, jeg sagde før. Så kan vi nemt føle det som om, er jeg inde eller ude her? Bliver jeg lukket ind i varmen, jamen så er jeg jo inde, og så er jeg lige pludselig med på mainstream-holdet blandt dem, der har et job, og som ikke bliver tæsket af jobcentre og politikere og offentlige debatter. Så kan jeg læne mig tilbage og sige, pyha, jamen jeg hører heldigvis ikke til dem der, der bliver pryggelknappe i offentligheden. Men får jeg ikke jobbet, så skal jeg ud og starte forfra. Og jeg skal også dele med, at jeg har investeret en masse følelser i det her job. Lidt ligesom når jeg forelsker mig i en lækker pige eller fyr, og han eller hun så ikke rigtig er interesseret i mig. Så skal jeg ud og starte forfra. Det er der nederen. Og det kræver kræfter, for så skal jeg hive mig selv op med hårene og komme igen. Derfor er der 3 ting, du kan gøre, der mindsker din nervøsitet. Den ene er, at du kan lave din forberedelse og din research. Den anden er, at du kan have styr på samtalens struktur, være bevidst om, hvordan foregår en jobsamtale. Og det er en af de ting, jeg gerne vil indvie dig i her i det her foredrag. Fordi de fleste jobsamtaler kører efter en helt bestemt struktur. Og her kan du bruge nogle samtaleteknikker, samtaleværktøjer, og du kan bringe din situationsfornemmelse i spil på den rigtige måde, så du kan skifte spor i samtalen og navigere smidigt og med overblik. Den tredje ting, du kan gøre noget ved, inden du skal til jobsamtale, og når du er der, det er dit mindset. Altså den indstilling, du går til bidet med, hvis man kan sige det sådan. Har du holdningen, jeg har brug for det her job, jeg skal bare have det, fordi ellers er jeg på spanden økonomisk, eller min dagpengeperiode er lige ved at udløbe, eller jeg er bare ude i varmen, altså ude af varmen socialt, jeg hører ikke til dem, der er i anførselstegn rigtige, fordi de har et job. Eller har du måske den holdning, at jeg ser en mulighed for, at jeg kan være med til at løse nogle problemer for den her virksomhed. Jeg kan optræde som en, der skaber noget, er med til at skabe noget, og er med til at tilføre noget ny værdi i den her virksomhed, både fagligt og personligt. Det gør en forskel i forhold til, hvor nervøs du er eller kan blive. Men første skridt er altså, at du forbereder dig. Hvis du ikke er forberedt, så vil du med langt større sandsynlighed blive mere nervøs. Både inden samtalen og mens du er til samtalen. Du vil være nemmere at slå ud af kurs. Når du har forberedt dig, så kan du sådan på en måde snyde din hjerne ved at lave nogle spor i hjernen, der hedder, men det her har jeg prøvet før. Så kan du lukrere på din forberedelse, når du sidder til jobsamtalen. Og punkt A er, at du skal selvfølgelig kigge på, hvordan er matchet mellem jobannoncen og dig, og mellem virksomheden og dig. Kig din ansøgning igennem. Det kan jo være, at du har haft flere annoncer, du har søgt på, og flere ansøgninger, du har ude. Så støv lige annoncen af og din ansøgning af, og læs igennem og tænk igennem, hvad er det egentlig, jeg har søgt her, og hvordan har jeg solgt mig selv. Sådan at de begynder at spørge ind til din ansøgning, og hvorfor du gerne vil have jobbet. Så er du klædt på, så er du forberedt. Lav noget research på virksomheden, både på deres hjemmeside og ved at tale med folk, der kender virksomheden, eller har været ansat i virksomheden, eller på anden måde har en forbindelse til virksomheden. Tal med dem, hvis du får mulighed for det, og hør, hvad er det for en virksomhed, hvordan er det at være der, og hvordan er deres værdier, blev du behandlet pænt, og så videre. Og gør op med dig selv, hvad er mit værdisæt, hvad er mine behov, hvorfor søger jeg det her job, hvad skal jeg have ud af det her. Selvfølgelig skal det hænge sammen med, hvad det er for nogle løsninger, du kommer med, og hvad for nogle styrker, du viser virksomheden, at du har, både fagligt og personligt. Fordi der er tale om at finde et match, lidt ligesom når du går ud og søger en kæreste eller partner i dit private liv. Forbered nogle gode spørgsmål. Har du spørgsmål til produkter, serviceydelser? Har du spørgsmål til, om man kan få en hjemmearbejdsplads, eller
om man arbejder på den ene eller den anden eller den tredje måde. Altså tænk over, når du ser i virksomhedens hjemmeside, hvad har jeg brug for at spørge her, og hvad kunne også vise, at jeg ligesom tænker selv og interesserer mig for virksomheden, når jeg stiller nogle gode spørgsmål. Har du en elevatortale på 30-60 sekunder, så støv den af. Forbered dig, øv dig lige på den foran spejlet, ligesom du kan gøre med de andre ting med dine spørgsmål. Du kan også blive spurgt om, hvem er du? Hvorfor skal det være dig, der får det her job? Eller hvad er en god arbejdsdag for dig? Der er rigtig mange ting, du kan blive spurgt om. Det kan du læse mere om på min blog, Kom Klart Igennem, hvor jeg har skrevet 5 blogindlæg om de her ting. Det kommer jeg ind på igen senere. Så er der din smertegrænse. Hvad skal du absolut minimum have i løn for at klare dig økonomisk? Og tænk også på, at der er nogle regler i forhold til A-kasse, at hvis du går for under 20.000 om måneden, så kan det påvirke din dagpengesats på sigt, når og hvis du skulle miste det her arbejde, som du får, hvis du får det. Når du forhåbentlig får det. Tjek lønstatistikkerne på det udmærkede jobindeks, de har. En lønstatistik for forskellige brancher og jobtyper. Vær klædt på den måde også. Kend din markedsværdi. Vid hvilket lønspænd du navigerer indenfor. Og gør op med dig selv. Hvad er min minimumsgrænse, og hvad kan jeg maks få i løn? Hvad kunne jeg allerbedst tænke mig? Og hvis jeg ikke kan få det, er der så nogle fordele og goder, jeg kan få i stedet for. Løn er ikke alt. Men vær forberedt, for det vil påvirke dit nervesystem og din psyke og hele din måde at fremstå på til den jobsamtale. Det var altså punkt nummer 1. Vær forberedt. Så er der punkt nummer 2, samtalens struktur. En jobsamtale er altid bygget op i cirka 3 dele. Det er alle samtaler, men det er særligt tydeligt i en jobsamtale. Der er altid en intro, hvor man smalltalker lidt, der byder velkommen og spørger, vil du have en kop kaffe, når var det svært at finde det, eller hvordan og hvorledes. Smalltalk bliver også brugt til, at vi ser hinanden lidt andet. Det sker sådan lidt ubevidst. Men samtidig med, at vi taler om ting, der ikke er sådan særlig svære at overskue og forholde sig til, så er vi allerede i gang med at danne os et indtryk af hinanden. Og af stemningen i rummet. Er her rart at være? Er der hyggeligt i rummet? Hvordan er virksomhedens kultur, også når det gælder deres indretninger og stemningen i virksomheden? Kan du lide at være der? Og føler du dig velkommen allerede her? Så er du godt begyndt. Så er der selve samtalens kerne, som også kan kaldes bodyen i samtalen, og den handler næsten altid om virksomheden, dens produkt- og serviceydelser og kultur, og så handler den selvfølgelig om jobbet, det vil sige de problemer, som virksomheden har brug for at få løst, og dig som ansøger, hvordan matcher du jobbet og virksomheden? Hvordan matcher dine faglige kvalifikationer og dit personlige værdisæt, din måde at være på her i verden? Kan vi blive gode sammen? Det kigger virksomheden efter. Og selvom du måske er nervøs, så ved, at virksomheden også kan være nervøs. Virksomheden kan være nervøs for, kan ansøgeren klare jobbet, når hun er ansat, også selvom vi har set os godt for. Eller den anden ting, de kan være nervøs for, det er, kan han eller hun finde på at forlade os kort tid efter, vi har ansat ham eller hende, og står vi så med håret i postkassen. De er også mennesker, det er ikke sikkert, de giver udtryk for det, men de har også nogle ting på spil. Det ser du bare som regel ikke, fordi du er optaget af dit eget. Og som jeg nævnte før, så kan virksomheden finde på at stille nogle spørgsmål, der prøver dig af som ansøger. Og det kan nogle gange være det, man kalder ledespørgsmål, såsom, hvem er du? Eller fortæl om dig selv, bare sådan helt ukultiveret midt i samtalen. Altså hvis du er nået til samtalens kerne, uden at du er blevet hylet ud af den, så er du som regel allerede godt kørende. Så ved du godt, at her føler jeg mig godt tilpas, og her spiller det, eller her spiller det ikke. Du kan også få et spørgsmål som, hvad er en god arbejdsdag for dig? Men som sagt, det har jeg skrevet 5 blogindlæg om, og det kan du læse mere om på min blog. De hedder jobsøgningstips 1, 2 og 3, og
bevare dit cool til jobsamtalen og score svaret til jobsamtalen, tror jeg det her. Så er der afslutningsfasen. De fleste jobsamtaler i første runde varer mellem 45 minutter og en time. Og afslutningsfasen skulle gerne forløbe sådan, at virksomheden ligesom bevarer styringen i samtalen og siger, okay, vi skal til at slutte nu. Er noget, du vil spørge om, som du ikke har spurgt om? Og den slags ting. Og ellers informerer de simpelthen om, jamen vi skal tale med nogle flere ansøgere, eller du er den sidste ansøger, så vi ved mere næste uge, og så vender vi tilbage. Og hvis de ikke selv siger det, så sørg for at spørge. Sørg for, at der kommer en opsummering og en konklusion. Okay, det er her vi er. Forklar besked, også så du undgår unødig nervøsitet og usikkerhed efter jobsamtalen. Vær ikke bange for at spørge i den her fase. Hvis de glemmer at sige det, så er det som regel, fordi de er fortravlet og skal videre til næste ansøger. Eller bare presset ved tid. Ja, men altså 3 faser i jobsamtalen, og min mening med at gennemgå det her er, at når du ved det, så ved din hjerne også, okay, det er det jeg går ind til, så behøver du ikke at være nervøs over det. Så er der dit mindset, og hele det felt, der hedder people skills, hos både dig og dem, der kører jobsamtalen. Så første skridt, forberedelse, er altid godt. Det er vejen til et roligt nervesystem. Og andet skridt, kendskab til samtalens struktur, bygger sig ovenpå og giver dig lidt mere overblik. Og endnu et spor i din hjerne, der gør, at du kan sige, okay, jeg ved sådan nogenlunde, hvad det er, jeg går ind til. Man kan aldrig være 110% garderet eller rustet til tænderne. Netop fordi, at der er det, der hedder den vilkårlige faktor, som handler om dine menneskelige egenskaber og virksomhedens personales menneskelige egenskaber og evne til at navigere i en samtale. De sociale kompetencer kan du også kalde det. Men det her, dit mindset, er rigtig vigtigt, fordi det handler om, hvordan håndterer du det magtforhold, der også er i sådan en jobsamtale. Du kommer jo ind for at tale med nogle ledende medarbejdere i en eller anden grad. Medmindre du selvfølgelig søger et leder- eller toplederjob. Men stadigvæk, så vil du nok alligevel føle dig som mindre værd end dem. Det er i hvert fald nok mere det, der er normen, end noget som helst andet. Fordi det er dem, der har magten til at trykke på ja eller nej-knappen. Og det i sig selv kan også være med til at gøre dig nervøs, uanset hvor mange mennesker du har ledet, eller hvor mange arbejdspladser du har været på. Og det er igen noget, der sker ubevidst. Og derfor trækker det frem her for at du kan bruge det til at hjælpe dig selv med, okay, det er også det her, jeg går ind til. Men dit mindset, det handler meget om, er du ligeværdig, eller er du needy? Altså det vil sige, har du brug for jobbet? Hvor vigtigt er det for dig, at du ikke bliver afvist, at du bliver lukket ind i varmen? Jo mindre tilknytning du har til, om du får ja eller nej, jo mere roligt kan du optræde, jo mere rolig vil din underbevidsthed også være, sådan på det ubevidste plan. Jo mere afklaret du er om de her ting, jo mere du er bevidst om, jamen, det kan godt være, at jeg ikke er i øjenhøjde sådan positionsmæssigt, men jeg har i hvert fald ret til at blive ordentligt behandlet. Jo mere rolig vil du også fremstå, jo mere troværdig og overbevisende vil du være. Selvfølgelig skal du stadigvæk være venlig og høflig og overholde helt almindelige sociale etikette. Men der er ingen grund til, at du skal blive dårligt behandlet. Eller gå fra en samtale med en underlig fornemmelse, fordi der var noget, du ikke fik spurgt om. Du skal også gøre op med dig selv, synes jeg, om du vil sige nej. Hvis det nu er et dårligt match, tør du vende samtalen, hvis du allerede efter 5 minutter kan mærke, at det her, det bliver aldrig godt. Er der så nogen grund til, at du skal sidde der en hel time, eller kan du lige så godt sige, ved I hvad, det her kan jeg bare mærke, det er slet ikke mig. Undskyld, jeg tog fejl, men der er en grund til, at vi spilder hinandens tid. Det kan også ske. Det er ikke så tit, det sker, og det er heller ikke så tit, folk siger den slags, men det sker.
Og jeg ved i hvert fald, at der er mange virksomheder, som hellere vil have det at vide i god tid, hvis du allerede ved det fra starten af. Så kan de komme videre til næste punkt. Men people skills, som det hedder på godt moderne dansk, handler om din evne og deres evne til at smalltalke og navigere i samtalen. Hvor god er du til at læse det, jeg kalder stop-og-go-signaler i samtalen? Det handler om den mimik og gestik, som ledsager ordene i en samtale. Det handler om de stemninger, der opstår i rummet. Det handler om tempoet i samtalen. Hvordan matcher dit personlige tempo med deres tempo? Føler du dig tryg? Føler du dig set og hørt? Jamen, så slapper du af, så tænker du slet ikke over de her ting. Men har du været til nogle samtaler, hvor du måske har følt dig klemt og dårligt tilpas og blevet endnu mere nervøs, på trods af, at du også har forberedt dig godt, så kan det handle om, at ikke alle virksomheder er lige gode til at levere de her people skills, og ikke alle er lige kontaktfulde, som det hedder på terapeutsprog, som handler om, hvor gode er en HR-medarbejder eller en leder til at udvise nærvær i en samtale. Hvor gode er de til at håndtere de sporskifter, der kan opstå i en samtale. Hvor åbne er de, hvor ærlige og direkte er de. Der er nogle mennesker, der er meget formelle og sådan lidt mere lukkede, og det behøver ikke at være af ond vilje, men det kan også hænge sammen med kulturen i virksomheden, at her er man ikke så åben. Og som sagt, jo bedre det matcher dig og din personlighed, jo mere tryg vil du føle dig, og jo større chance er der også for, at du vil føle, at den her samtale glider som smurt i olie, og du har sådan en god yes-følelse i maven, både når du sidder der, og når du går derfra. Så ja, hvordan reagerer I begge to på at skifte spor i samtalen? Sker det smidigt og uanstrengt, eller hakker det lidt? Er det sådan lidt pinligt? Kigger de ud af vinduet, mens du taler, og virker uopmærksom? Sidder de og snakker indbyrdes, eller er de full attention på dig? Sådan nogle ting er også rigtig afgørende for, hvor godt du føler dig tilpas i en samtale. Og det samme den anden vej rundt. Hvor nærværende er du selv? Hvor god er du til at læse dem og vise dem interesse? Det smitter. Og så igen i forlængelse af det her med magtforholdet. Altså en jobsamtale er det, man kalder asymmetrisk. I har begge parter ret til at blive ordentligt behandlet og optræde etisk ordentligt og forsvarligt og socialt ordentligt og forsvarligt. Men der er en asymmetri, det vil sige forskel på, hvem der har magten. Det behøver ikke at slå en ud. Og selvfølgelig skal man optræde respektfuldt og ordentligt altid. Og det skal begge parter gøre. Virksomheden skal også tænke på, at den måde, de optræder på i en samtale, er en branding for deres virksomhed. Det er noget, du bærer med dig, når du går videre fra samtalen og ud i verden og fortæller om den her oplevelse, du har haft. Og det er de fleste større og mellemstore virksomheder meget bevidste om. Og så er der heldigvis også en masse andre mindre virksomheder, som bare er gode til det her, fordi de er nogle ordentlige mennesker og fornemmer de her ting sådan helt intuitivt. Og så er der nogle bisser, det er der alle steder, som strammer skruerne og skyder genvej nogle steder og måske ikke overholder al etikette. Og det kan selvfølgelig gøre enhver person usikker, selvom man er godt klædt på. Men jo bedre du har forberedt dig, jo mindre vil det slå dig ud, hvis det skulle ske. Og skulle det ske, så vil jeg sige, så husk, at du til enhver tid kan sige, undskyld, nu synes jeg, I går sådan meget hurtigt til sagen. Det er sådan lidt ubehageligt for mig, for eksempel, hvis det er sådan, du har det. Og hvis du ikke har noget problem med det, så bare spil spillet og kør med, og så vid du kan komme igen senere med dine spørgsmål, eller hvad det nu er, du gerne vil til bydet med. Men ellers er der rigtig stor forskel på, hvor yderstyret du er, og hvor indrestyret du er.
Jo mere du er yderstyret og har den tilgang, der hedder, bare de vil have mig, for jeg har bare sådan brug for det her job, uanset hvad årsagen er. Jo nemmere kan du være til at slå ud af kurs. Jo nemmere kan du blive nervøs, mens du sidder der. Jo mere indre styret du er, jo mere du kender dine egne værdier, tror på dig selv, ved at du skaber noget værdifuldt. Du har en passion, du kender dit mål, du har andre jern i ilden, du har tillid til, jamen jeg skal nok finde et job. Og hvis det her ikke kører som det skal, jamen, så fred med det, så får jeg en anden chance et andet sted. Jo mere rolig vil du også fremstå, jo mere troværdig vil du være, jo mere tiltrækkende vil du være for en virksomhed. Og på den måde kan du også gøre dit forarbejde med virkelig at sådan coache og psyke dig selv, inden du skal afsted. Tal med nogle mennesker, der ved, hvad du kan, og som klapper dig på skulderen og siger, du er rigtig god til det der, husk det, og jo mere du kan finde nogle eksempler på, hvordan du har tilføjet værdi i andre jobs, jo bedre kan du også styrke dig selv inden sådan en samtale. Så prøv at undgå den der kulturstyring, der handler om at være rigtig for enhver pris, for at være inde i varmen. Prøv at glemme økonomien, huslejen, om du har råd til at komme på ferie til sommer, eller hvad det nu er. Glem alt om jobcentre og politisk pres, og bare vær dig selv. Så fremstår du langt mere rolig, du vil føle dig langt mere rolig. Og det er helt naturligt og normalt at have de her ting kørende i baghovedet, men sørg for, at de ikke slår dig ud til jobsamtalen. Sørg for at tage en runde om de her ting med nogen, du har tillid til, inden du går til jobsamtale. Så de ikke ligger og roder i din underbevidsthed, mens du er til samtale. Så for at opsummere, så er der altså 3 ting, du kan gøre for at optræde så rolig og troværdig som muligt. Sagt med et godt nyt dansk ord, cool. Og den ene er, forbered dig rigtig godt. Den anden er, vær bevidst om samtalens struktur. Brug stop og go signalerne aktivt, når du er i samtalen. Vær ikke bange for at navigere, skifte spor og stole på din intuition. Vær bevidst om dit mindset. Tune dit mindset, inden du går til jobsamtale. Og også i det hele taget, gør dit personlige arbejde så meget du kan, fordi hvis der er noget, der kræver personlig lederskab, så er det ledighed. Der er nogle kloge hoveder, der siger, at det at være ledig og det at være selvstændig erhvervsdrivende, det har mange ting til fælles, for det kræver rigtig meget af ens personlige lederskab. Men jeg håber, du føler dig rigtig godt klædt på nu. Jeg skal til at slutte her, så jeg vil bare sige, om du æder dem eller ærer dem, gå ud og go for it. Og tro på dig selv. Pas på dig selv. Giv dig selv al den næring, du kan, inden du skal til jobsamtale. Så er du godt klædt på. Til allersidst, hvis du er nysgerrig og vil læse mere, så har jeg en blog, der hedder Kom Klart Igennem, hvor du kan læse mine jobsøgningstips nummer 1, 2 og 3 på at søge på dem i søgefeltet. Jeg har også et nyhedsbrev, jeg kalder det Dit Dialogmagasin, som du kan skrive dig op til. Hvis du gør det, får du min gratis gave, som er en pdf med en gennemgang af, hvad stop og go signaler i samtalen er, og hvordan du bruger dem på den gode måde, så du skaber mere flow i dine samtaler, ikke kun på jobbet, men i almindelighed. Også i dit privatliv. Det var alt fra nu. Kærlig hilsen fra Helle Sofia Fabricius, din sproglærer og dialogmentor.